Mathias, returopgør hjemme imod Odense Q på lørdag. Hvilken slags kamp tror du, det bliver? Jamen, det bliver en tæt kamp. Vi kommer til at stå over for et Odense-hold, som ikke har fået den start, som de har ønsket. Så de vil helt sikkert komme ud med et håb om at kunne levere en god indsats og forhåbentlig få tre point her i Aalborg. Så det bliver en kamp med nerve i forhold til deres situation, men også i forhold til, at vi skal ud og hente tre point. Så det bliver, jeg tror, der bliver masser af tænding og knald på. Hvilke udtryk kan vi så forvente at se fra jer på lørdag? Jamen, vi vil fortsætte med det udtryk, vi har forsøgt at skabe igennem hele sæsonen. Vi vil praktisere det gode presspil, som vi har haft stor succes med, og vi har gjort ondt på rigtig mange modstandere. Så det bliver et aggressivt OB-hold, som først og fremmest skal finde balance i den defensive struktur, og derfra skal der komme et godt presspil. Derudover så ønsker vi, at når vi løser presset og beholder bolden, så enten kommer hurtigt afsted på omstillingen, eller være gode til at bevare boldbesiddelse. Så vi kan både konfrontere den her kamp med bolden. Og her til sidst, hvad tror du, der skal til for, at det er os, der vinder på lørdag? Jamen, det er, at først og fremmest så skal vi have den rigtige mentalitet i forhold til kampen. Vi skal rejse os i forhold til nederlaget i Aarhus sidste weekend. Og så skal vi ud med den samme gejst og optimisme, som vi har haft i nærmest alle kampe, synes jeg. Så skal vi være gode i vores presspil. Vi skal stå godt på banen. Vi skal have god afstand mellem kæderne. Og så synes jeg, at det vigtigste det er, at vi fortsætter det flotte spil, som vi har vist. Vi har virkelig, virkelig bygget på i forhold til, når vi er på bolden i sæsonen, og har igennem de sidste kampe haft eksemplariske angreb i forhold til det, som vi render og træner på træningsbanen. Så en god struktur defensivt, et hårdt og stærkt presspil, og så skal vi være sindssygt skarpe på bolden. Held og lykke på lørdag og god kamp. Tak.